Ronny og Smilla, de kigger jo rigtig længselsfuldt efter det der. Det er et nøgleben. Hej, Isi. Det er et nøgleben, som Isi har fået. Og det vil de jo også gerne have. Nu sidder de ligesom og bare kigger på. Men så siger jeg til dem, kom drenge og piger. Eller piger, kom. Skal I se her. Det er egentlig bare sådan nogle nøgleben her. Skal I se her. Koster en 20'er, ikke? 21 kroner. To ben. Dem tager jeg med her. Og jeg tager bare sådan æsken, tror jeg, i stedet for. Kom, piger. Jeg kan se Ibe her, hun har også fået sit, ikke? Og så for at gøre det lidt praktisk, så har jeg taget de der donuts op der, så det er, at de ikke spiser på dem, ikke? Om de vil spise dem på det her tæppe, jeg egentlig lige spreder ud. Eller de kan spise det på gulvet. Det må de sådan set selv om. Nu får de et hver. Smiller. Værsgo, skal jeg. Spiser de det samme, med mindre at Honey lige venter. Det gør hun så. Honey, værsgo. Og Smiller, værsgo. Tag du dit eget, skal jeg. Og så spiser de det. Det var bare lige for at sige, jamen må hunde godt få det her rå kød? Ja, de skal have det råt. De skal ikke have det, du må ikke koge det, du må heller ikke stege det. Alt det der skal du ikke give mig. Når du giver dem benene i hvert fald kød, kan du selvfølgelig godt både koge og stege, og så bare give dem kødet. Honey, værsgo, du må gerne tage den. Værsgo. Sidder og venter på, at hun må tage den. Men det er, når vi tæller råt kød, eller når vi tæller råt kød og rå ben, så endelig bare give hunden det. Det er fint nok. Det får godt nok lidt lænd mave. Men det kan man jo leve med, når de synes, det er så godt, ikke? Men hvis det er kogt, og det er stegt, så må I altså ikke give dem knoglerne. Det var bare lige sådan en hurtig lille sådan en hygge fredag morgen her. I stedet for morgenmad, så har de fået de her ben. Så det er bare det. God dag derude.